Hej alle sammen og velkommen til endnu en reaktionsvideo. Jeg beklager, at jeg ikke har min fætter med i den her uge, men han skulle til Island med sin kæreste og blive gift. Selvfølgelig hans kæreste, altså. Det er jo ikke, fordi han bare rejser det op og så finder en eller anden dude pattestiv i en grøft. I dag, der vil jeg reagere på YouTubers første Instagram-billeder. Jeg ved ikke med jer, men da jeg startede på Instagram, der uploadede jeg mange lorte billeder. Så vil jeg jo selvfølgelig se, hvordan de andre YouTubers startede ud. Lad os i hvert fald komme i gang, og husk nu, at alt jeg siger i videoen selvfølgelig kun er mega sjov. Hvis du griner det her billede, så ryger du i helvede. Det minder meget om mig og min kærestes forhold. Men hvad ellers kan man sige om billedet? Altså, jeg vil sige, at fortovet er faktisk ret pænt. Altså, prøv lige at lægge mærke til de der detaljer der. For satan. Jeg vil egentlig faktisk gerne vide, hvem der tog det her billede. Ja, yeah, men bare smadre en lille unge. For satan. Det ligner sådan et Arto-profil-billede, hvor man prøver at spille sej, men i virkeligheden er man bare jordens største taber. Ej, seriøst, Christian. Jeg kan seriøst ikke skelne mellem, om IQ har lyst til at voldtage mig, eller bare prøve at bringe skorblikket frem. Uanset hvad, så fører begge ting os tilbage til hotellet. Der var engang en fyr, han havde mange dyr. Jeg tror, Rasmus er lige så overrasket som den dreng bagved, at han er i et styrkecenter. Det har jo sin fordel at være lille, så man kan snige sig ind. Jeg skal lige have et billede ved siden af den her maskine her. Så, nu tror folk rigtig, at jeg har været inde og træne. Jeg er så sej. Og du kan bare kalde. Det ansigt, Anton kommer med, det er vel det ansigt, man har, når vennerne spørger, man er fuld. Nej. Albert elsker åbenbart at puste direkte forbi toppen af flasken og spytte dig direkte ind i ansigtet. Albert ser også rimelig rød ud i hovedet her. Hvorfor kan I få ordentlig musik ud af det lort her, Anton? Jeg ved, at Morten skider tit. Skal jeg ikke spørge mig, hvor jeg ved det fra? Så det her må være ham, der tjekker hans mesterværk ud. Der findes faktisk en hjemmeside, hvor man kan uploade sin lort og så rate, hvor god den er. Hvorfor fortæller jeg det? Det kan jo også være, at han bare lige har smadret sin lillebror. Det kan han jo lige. Hvad gik det? Nu håber jeg ikke, min egen stemme. Jeg skal skide. Et klassisk homobillede, hvor man står ved en væg eller en mur og har hovedet på skrå med slik over til siden. Ligesom jeg har. For fuck's sake! Vi kalder det Maze. Så tænk, jeg skal være med. Er jeg nu pæn nok til Instagram? Ej, hold nu kæft, Christian. Det her er måden, man reagerer på, når folk lige kommer med dumme kommentarer. Jeg er så klar til at kastrere en af dine klunker og bruge den som en mandel i din risselange, og du ved det! Det her er også det blik, piger giver hinanden, du ved, når de er jaloux. Du har intet på mig! Når du dropper din brune ost. Bare rolig, Jens. Der er plads nok til dig også på hotelværelset. Jens er netop gået fra en iStone til en iPhone. Hvad er dette? Hold kæft, hvor er jeg sjov. Hvad må der bekymre Jens? Agurk! City Boys! Ny video fra Christian! Faktisk så har Jens svært ved at koncentrere sig, fordi der står en lækker dul hen ved døren. Ja, jeg ved godt, jeg er lækker, Jens. Det er som om Oscars øjne peger indad, som om han ikke kan klare at se på os. Hvis I kigger ordentligt efter, så er det største diss, han faktisk kommer med, det er, at han kigger op i loftet. Fuck yeah! Man skal virkelig være grim for at give sin fotograf røde øjne. Det var alt, jeg havde for jer i dag, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I nød jeres ophold. Jeg håber specielt også, I nød videoen, og den gav godt grin. Og hvis den gjorde, så er I meget velkommen til at give videoen et like. I er selvfølgelig også velkommen til at dele videoen videre med en ven. Og selvfølgelig også kommentere, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt. Og selvfølgelig også subscribe for fremtidige videoer. Tusind tak, fordi I så med. I må have en fortsat god dag. Vis tre billeder fra ferien, der har en betydning for dig. Jeg har tit været på ferie i England, hvor jeg har familie. Her ser I mig fra byen Bournemouth, vi plejer at besøge. Hold kæft, det swag der. Den der stilling der, ikke? Og min fars pornoskæg.